Hvad så sammen? Velkommen til den her video. I dag, der spiller vi noget mere Roblox. Og en er Nobby. Og hende hun teleporter lige ud af ingenting. Og det der, det er min vagtlist. Han hedder Jørgen. Ikke sige på grund af hvad jeg sagde der. Godt så. Så, nu løber vi en lille tur. Jeg så lidt uheldig ud. Hvad skal man? Kan man herpå? Nej, det kan man så ikke. Må jeg så gå herop på? Ja, det må jeg gerne. 360 no scope overalt! Den er vej. Ej, den anden vej. Eller hvad? Nej. Er det den her vej så? Ja? Nå, en lille katmis. Nej, det er jeg ikke. Det kan godt være, at du er en sød kat. Men nej, ikke min kat. Måske var det der, hvor Nyrke vi skulle hen. Nå. Og der er bare skib level, altså det er fint nok. De vidste ikke, at jeg var pro gamer. Hvad var du? Det var slet ikke surrealistisk. Nej, den nye oppe i glor ind i en væg i 4 timer. Jeg er nået til dag 4. Jeg har sagt 4 timer, ikke 4 dage. Må jeg komme ud? Nej, det må jeg ikke. Hallo? Må jeg så komme her? Betjente, I ser ikke noget. Ja? Jeg skal ikke adopte en eller anden... Hvad er det der overhovedet? Among Us figur. Hvor meget koster du? 40 Robux eller hvad? 45? Du koster lige 5 mere. Jeg skal ikke betale 8 Robux for at få dig. Vente, Karl han siger hej. Freeze no scope. Hvornår har betjentene fået læseøjne? Nej, hallo! Nej, jeg er lige startet. Kom nu. Giv mig en chance. Altså, det er altså ikke færdigt, at lige pludselig så har betjentene bare læseøjne. Koster du nu også Robux? Ja, det gjorde du. Det gjorde hun faktisk. Eller han gjorde. Jeg ved ikke om det er hun eller han. Hej. Hallo, jeg vil gerne... Hallo. Nå, der er en stige. Parkour. Der var ikke så meget parkour over det der. Og hvad siger de? Did you hear what was said? Someone is actually breaking out. Hvad siger du? You can say that again. I hate criminals. Hvad siger du? I don't eat... Ja, det forstår jeg ikke. Nå, vi skal sgu da derhen. Så kan jeg sgu da godt lige læse det. I don't believe it. Your prison is too secure. Escapably since I'm getting... Hallo, jeg står heroppe. Hej. Hvornår har I fået kung fu evner til at sparke mig op heroppe igen? Hvad? Nå, det gider jeg ikke at sige. Nå, ja. Jeg har ikke set mig. Hvad siger han der? No one's getting past me. Nej, slet ikke. Nej, en lille fuffer. Og du koster også penge. Ja, man for pokker. Åh nej.
360 no scope. Ja, jeg er god. Hvor er min mus henne? Der. Løbe, nu slår solen. Hej, vaffelhest. Så mødes vi igen. Hvad er det her for noget? Ja. Nej, hallo. Jeg vil med. Jeg er en god vaffelhest. Hoppe løs, hoppe, jeg er ged. Og så der var 360 no scope. Ja, det er slet ikke underligt. Hvordan kan jeg kravle op og se det her langt start? Det ved jeg ikke. Jeg har nok superkræfter. Hej. Okay, jeg skal hejde. Hej. Jeg skal lige hejde fra folk. Ja, jeg vandt. Endelig. Hvad kan vide, hvad portalen gør? Ej, det er bare løgn. Jeg har læst og gået fri for det her fængsel, og så skal jeg herinde igen, var. Hvad laver du der, var? Ja? Skal jeg lave kop fuld på dig, eller hvad? Hvad siger du? I heard you. I heard one. Ja, du kan bare sige, I heard you are. I want you. Nå. Hvad skal vi så spille? Hvad er det her? Ja, play. Så er det mærkeligt bare lige, at jeg ikke kan finde noget at skrive engelsk. Ja. Men den her video, den er ikke slut endnu. Fordi nu lukker jeg øjnene, og så skal vi se. Godt så. Men jeg vil sige tak fordi I så med. Nej, vi skal lige gennemføre den her først. Hvad siger ham der? We have been locked in the apartment. Criminal BAA. Ja. Hej. Ja, nu har du sagt det en gang. Du behøver ikke at sige det 5 gange. Hvordan kommer jeg igennem? Nå. Kør. Jeg sagde kør. Jeg tror også forløsningen virker. Jeg er bare god til det her jo. Der er nogen der har glemt sin ballon. Hvad er det her? Er det her en del af forlystelsen? Det tror jeg ikke lige. 360 no scope. Ja. Meget god. Nice. Jo. Jeg er blevet til en grillkylling. Hun splatter ud som en cirkusklovn. Løbe, hoppe frem og gør det tilbage og frem og igen. La. Hvor mange arme har du lige? No scope.
du kunne ikke nå at tage fat i mig, hva'? Oui. Doing. Jeg nåede ikke engang at lave professional hardscope noking. Oui. Ja, jeg er meget god. Det kalder mig professionel. Hækle. Ja, jeg er meget god. Boing. Lippe, nu står solen op. Alle vejner er for små. Hvis jeg dør nu, så vil jeg bare sige, at bror, jeg elsker dig sgu. Ja. Den kom ud af ingenting. Lille. Nå. Hvordan er du kommet før os? Har du taget en eller anden zipline, eller hvad har du? Jeg forstår ikke, hvad du siger. Ja. Hvad i alverden? Har du fået din medicin til morgenfyr? Hvorfor løber du som om, at du er ved at jagte mig? Hvis du er ved at dræbe mig, så gør det ordentligt. Jeg tror, jeg er i gang med at ødelægge. Her brækker nakken, hvis det bliver ved med at kigge sådan der skævt op. Brækker nok nakken. Hvad sker? Han er gået i stykker. Den der forlystelse minder mig meget lidt, faktisk lidt om Bakken, ja. Stille, nu står jeg nemlig op. Hvordan er du kommet herop før os? Du ligner en, som der har været på toilet lang tid. Nej, han er mig, der skal prøve sådan en. Han er godt nok langsom, men okay. Jeg kan altså ikke lide det her. Jeg hopper ikke noget. Hvis jeg brækker benene og arme og næse og mund, så gider jeg faktisk ikke at komme igen. Nå, du er heldig. Og de svinger der frem og tilbage. Ja, hvad for en fisk? Jeg blev da ikke ramt. Det gjorde hun i hvert fald. Hun er væk. Nu stopper det, hvordan du... Nej, jeg gider faktisk ikke. Nej, hvad er det her? Lad os gå herind. Boing. We're spinning round, whiskey. Åh nej! Nej. Give yourself a high five. Ja. Du er heldig, spiller jeg faktisk arcade og give mig selv et high five. Kan du høre fra, at jeg giver mig selv et high five? Ja, jeg så godt den der komme. Der er ingenting, der kan dræbe mig. Hey, checkpoint.
andet, der kan dræbe mig. Nej. Jeg har ikke engang startet, og jeg er allerede død. De kalder mig den hurtige. Pigerne frygter mig. Drengene elsker mig. Nej, den er omvendt. Pigerne elsker mig, og drengene frygter mig. Hundene bekymrer sig. Katte, de keder sig. Tror jeg. Når vi skal videre. Lille. Wow, for mig var det 1, 2, 3, 4, 5. Nej! Jeg har skrevet til at droppe din drømme. Fin ballon, du har der. Ja. Går det meget godt, det her? Okay, den havde jeg ikke lige forventet, at jeg skulle til at løse mig. Hvordan er jeg ind fra en vulkan til at flyve ud fra himlen? Så kom herned igen. Er jeg superkræfter? Jeg kan ikke dø. Okay. Okay, det her det er sygt. Det her det er virkelig, virkelig sygt. Så når vi kommer tilbage, så er den her dør småt, eller hvad? Hvad sker der? Og så er det normale igen. Ja. Hop. Jeg kan ikke se noget på grund af de lamper. Det er lampernes skyld, jeg er død. Det er ikke mig. Nej. Det hiver tuder i de stjerne nu. Ja. Det var nok Gud. Det var Guds arm. Lille. Jeg kan godt lide at lave noget mad til mig, så jeg bliver rigtig glad. Jam. Hvad i alverden er det her? Jeg rørte den faktisk ikke, nej. Det er faktisk en af de få spil, jeg faktisk godt kan lide det her i Roblox. Der var lige nogen, der sagde, at man kunne gå til siden. Det kunne man ikke. Ja.
surrealistisk, det her. Det var dernede, hvor ham der mand der, han brækkede næsten. Nakken, mener jeg. Hvorfor går det kun hurtigt opad, men nedad der går langsomt? Det giver jo ingen mening. Prøv at kigge. Okay, nu går det bare langsomt. Ja. Men så opad, så går det hurtigt. Som om det gav mening. Ja, tak for dit besøg. Jeg skal lige prøve skateboard. Ja, jeg er lige glad. Nå. Men, jeg vil bare sige tak fordi I så med. Og like og subscribe, hvis I kan lide de her videoer. Ikke også? Vi ses. Ved I hvad man kan lide? Ostecola i... Ja, det skal I finde ud af. Vi ses. Hej hej.